Sisimiutivi siginarpat ataasingornermi februar attaniani 2002. Unnumanna allagaatisinsatsini allagaatini taannersaa qallunaat oqaluffiussaaq. Siullarmi kitersugaasiviu pisortaa Claus G. Hansen kitersugaasiviu nittartaagartaava tas internetikkut nittartigartaava pillu oqaloqatigissaarput tamatumalugiornatigut ulermanna maani simuni pisuilaat malinaaviissaarput tasalu assami arsartart kattuffiata aamalu pisiffium akornanni isumaqasigissumiat siortoqarnera malinaaviissaatsigu nakataatigu silami limasaaru tiimmiimersornulnaarull tusarluuteqquneqartoq aam tusarliukkumaarparput Sisimiut TV i dag mandag den 18. februar 2002. I vores udsendelse i dag skal vi snakke med museets leder Claus G. Hansen, og der skal vi snakke med ham om museets nye kultur hjemmeside på internettet. Og det andet på vores indslag handler om en sponsoraftale, som blev underskrevet i dag mellem GHF, altså Grønlands håndboldforbund og Pacific. Det er dette indslag, som vi skal vise i dag. Og derefter der har vi været på grønlandsk og en meddelelse. Der er meget flytter internetimi nittartiar nidar billu Claus G. Hansen rollerasiisen nangoparput. Sinarlorasi. Nu står jeg her sammen med museets lærer Claus G. Hansen. Claus, I har lige skrevet en pressemeddelelse om, at I har lavet en hjemmeside angående eller om kultur. Og det er faktisk interessant at høre om det, hvad den indeholder, den hjemmeside. Ja, vi startede officielt i fredags med en hjemmeside, som jo altså ligger på internettet på den adresse, som hedder www.kultur.gl, og så har den også en grønlandsk og en engelsk version. Og jamen, det er noget, jeg har arbejdet på i mange år faktisk. I 1997 sad jeg op på Norges Nationalbibliotek og øvede mig lidt på sådan noget her, med at lave, hvad man kunne kalde kultursider til Grønland. Så gik det så lidt i stå, men så har jeg haft gang i det igen de sidste par år. Og ideen er at lave det, man kalder en portal, så man kan gå et sted hen på internettet, og så få en henvisning til alt det, som vi så synes er interessant, set ud fra en kultursynsvinkel. Og jamen, der er der masser af sider, man kan henvise til, men jeg har et stort ønske om, at vi heroppe, her i Grønland, selv skal begynde at lægge noget interessant materiale på internettet. Det er som skabt til at blive brugt heroppe, fordi vi bor så spredt fra hinanden, og ikke lige kan tage bilen eller toget til den nærmeste by og kigge, hvad der måtte være. Så derfor har vi lavet noget, som vi har lagt ind under Kulturnet, nemlig en billeddatabase. Og jamen, den har fået navnet Grønlands Nationale Billeddatabase. Og det er jo selvfølgelig kun en lille start endnu. Vi startede som sagt i fredags. Men ideen er, at den skal vokse. Ideen er, at der skal alle de billeder, som vi stort set har her i Grønland, det kan være privatpersoner, det kan være museerne op og ned ad kysten, det kan være institutioner, organisationer, virksomheder. En masse forskellige instanser ligger inde med billeder. Hvis vi så får dem lagt på internettet, så vil man kunne søge i en meget stor samling af billeder. Mange af billederne, dem vil man have direkte adgang til at kunne bruge, uden at skulle betale for dem. Dem, som museet her lægger ind, skal vi ikke have penge for, at man bruger.
Men der er også nogen, der kan være interesseret i at få penge for, at man bruger de billeder, som de lægger ind, som man så henter derfra. Det kunne være fotografer. Vi har et hav af gode fotografer i Grønland. De lever af, hvad de kan tjene på deres billeder. Det kunne man gøre på den måde, at de får deres billeder vist i sådan en national billeddatabase. Og så er det så lavet på den måde, at man for at kunne få lov at bruge et enkelt billede, hvis det er på den måde her, så skal man altså spørge først ham, der ejer billedet. Så både dem, der vil bruge billederne, eller der vil levere billeder, uden at man skal betale for det, og dem, som bruger, at man skal betale for at bruge billederne, kan have glæde af den her billeddatabase. Men hvis vi ser på Sisimiut, på den her hjemmeside, hvad er der noget i det, der handler om byen her? Jamen, hvad har vi? Vi har museets hjemmeside. Der kan man gå ind og se noget om museet. Vi har uddannelsesinstitutionerne. Der er også link til dem. Så på den måde vil man så gradvist få bygget op. Hvad der er af organisationer, hvis nu en sportsklub eller noget får sig en hjemmeside, jamen så laver vi en link til den også. Så det er på den måde. Foreninger, institutioner, begivenheder, sportsbegivenheder. En af de ting, som vi har fremhævet på den her kulturnetsider, det er Arctic Circle Race. Det vil sige, vi har hele sportsdelen med os. Så den har fået en særlig placering på en af forsiderne, Arctic Circle Race, sammen med Arctic Winter Games og de andre store sportsbegivenheder. Hvor vigtigt er det for Grønland at kunne vise på sådan en internet hjemmeside om kulturen? Hvad er dine vurderinger af, hvordan vi skal udnytte eller præsentere kulturen enten i Simø eller i hele Grønland? Jamen, jeg kan prøve at give et eksempel på det. Den har været officiel. Siderne har været officielle siden i fredags. Og allerede i dag, der har jeg fået en e-mail fra en spillemandsforening i Køge i Danmark, som har været inde på den her hjemmeside og på billeddatabasen og ledet efter billeder om grønlandsk folkemusik. Det vil sige, at der er en bred interesse for at se noget om Grønland og lære om Grønland. Ikke bare herhjemmefra, men også fra ude i verden. Man kunne forestille sig, at hele Greenland Tourisms store, flotte billedkatalog, eller billedsamling, kommer på nettet. Det vil jo være en utrolig flot præsentation af Grønland. Men altså, nu snakker vi så primært om billeddatabasen, som bare er et eksempel på, hvad man kan bruge det til. Den vil jo også kunne bruges i folkeskolerne. Man kunne lade børnene gå ind og kigge på det, og lade dem bruge det aktivt. Lære børnene at gå ind aktivt og søge efter information på internettet, og ikke bare hoppe rundt mellem Britney Spears og hvem det nu måtte være, de har lyst til at kigge på. Ja. Nu har du sagt, at den hjemmeside kan bruges som portal, som man siger det. Og det vil sige, at man kan gå ind i andre hjemmesider og så få en hel masse oplysninger. Men selve den her adresse, kultur.gl, hvad kan man få oplysninger derfra? Jamen, der ligger ikke så meget på selve. Der vil vi ikke lægge tekster ind på selve den side. Den er kultur-GL-siderne. Ja. Det vil være der, hvor man starter. Ja. Hvis man så har nogle tekster, som man vil lægge på, så vil man lægge dem som sine egne sider et andet sted. Lad os sige, det kunne være den bog, som Keep udgiver, Hvad kan jeg blive? Eller hvad skal jeg uddanne mig til? Hvad kan jeg uddanne mig til? Jamen, vi vil ikke begynde at sidde og skrive om den bog på de her sider. Vi vil bare lave et link direkte dertil. Ja. Så det, som er styrken, det er, at den samler en hel masse hjemmesider, internetsider på et sted, så man ved,
her kan jeg i hvert fald starte, hvis jeg interesserer mig for noget med uddannelse, hvis jeg interesserer mig for noget med sport, hvis jeg interesserer mig for noget med underholdning, musik, af den slags. Jamen, nu ved man, nu kan man starte et bestemt sted, og så kan man få et nogenlunde overblik over, jamen, hvad findes der i det hele taget inden for det emne, som jeg synes er interessant her i Grønland. Da vi er ude i verden, vil der findes en hel masse andet af samme emne, men det vil der så måske være nogle andre, der tager sig af. Vi vil koncentrere os om, hvad der er, der har med Grønland at gøre. Nu har du også snakket om en hel masse billeder, som man kan kigge på selve hjemmesiden. Men hvad nu, hvis der er nogle borgere her i Sisimiut, som måske har nogle billeder, som kunne være interessante, måske fra 50'erne, 60'erne eller 70'erne, eller hvad det nu er. Kunne du så være interesseret i eller få snak med dem om og sige, at du ikke kunne bruge dem på internet? Ja, i allerhøjeste grad. Det ville jo være lykke, hvis vi kunne... hvis folk, der har billedsamlinger, henvender sig til museet. Vi har allerede taget fat på nogen. Her i januar måned, der havde spejderne 50-års jubilæum, og i den anledning, der havde vi fat på Poul Madsen, gamle Poul Madsen, og han har jo skænket sin samling af billeder fra sin tid som spejder her i Sisimiut til byen, men han vil placere dem nede på museet. Så de billeder, de vil blive lagt på databasen her i løbet af foråret. Det er bare et eksempel. Så har vi en af de nyligt udnævnte æresborgere i Sisimiut, nemlig Ebbe Damgaard, har jeg også fået en aftale med. Han vil her i de her måneder aflevere en stor samling billeder, som vi så kan scanne ind, og han vil selv levere en masse god tekst til billederne, så de bliver meget mere værd. Og hvad folk måtte have af billeder, vil vi altid være meget interesseret i at snakke med dem om. Om de vil have dem på internettet, eller om vi bare skal have dem på museet, så man kan bruge dem senere, eller hvordan og hvorledes. For de folk, der vil man ikke skulle ud og selv investere i noget. Der vil man kunne gå til museet, og så vil museet sørge for, at tingene kan blive registreret. Jamen, det er jo også et stort arbejde, når man skal forberede alt det for at få det ind på internettet. Der skal du nok også, eller derinde i museet, bruge en hel masse tid på at forberede det, og så få den lagt bagefter. Ja, det er et meget tidskrævende arbejde. Ja. Men der vil jeg synes, at vi er heldige, at vi har fået sådan noget som HTX her i byen. Jeg har sat en seddel op ude på Bygge- og Anlægsskolen, og det er ikke kun HTX'er, der melder sig, men der er nogle engagerede unge mennesker ude på Bygge- og Anlægsskolen, og der er flere af dem, der har henvendt sig, som er interesseret i at arbejde hernede på museet, og netop være med til at lægge de her billeder ind i billeddatabasen. For uden en bred vifte af arbejdskraft, så når man ikke ret langt. Men altså, det starter vi på nu her. Hvad forventer du selv, når det her er etableret i sidste fredag? Men for eksempel om et år, tror du, der vil være mange, der har været på besøg i den her hjemmeside? Det tror jeg. Jeg har lige været inde og kigge på statistikken for i dag. Klokken den er 4 nu. Så bare for i dag, der har vi haft 127 besøg inde på hjemmesiden. Og det er først lige startet nu her. Det stiger forhåbentlig dag for dag. Eller det kan jeg se, det gør allerede. Men altså, om et år, hvis vi er i stand til at udbygge det og holde det ved lige, og sørge for, at hvis der kommer nogle nye hjemmesider, sørge for at få dem på, så synes folk måske, at det er nogle interessante sider, så kunne det være en god side at starte på. Fordi der ved man, at det, der står på de sider, jamen det er noget, der gælder i dag. Plus, at vi jo selvfølgelig skal have udbygget vores billeddatabase. Der skal gerne være, hvis ikke 10, så i hvert fald 5.000 billeder om et år i billeddatabasen. Og hvem ved, måske får vi lavet noget nyt inden for et år eller to.
nemlig en lyddatabase. Museet har fået en lille startsum til at eksperimentere med at lave en lyddatabase, så man også ikke bare kan lægge billeder ud og kan søge efter dem, men så vi også kan opbygge en database, så man kan søge efter lyd. Hvem er det, der snakker? Hvornår snakker man? Eller hvor er de fra? Det kunne være meget interessant for sprogforskere at undersøge dialekter, eller i hvilken som helst anden sammenhæng få hentet noget fortælling eller musik eller noget frem. Men det bliver en anden database. Men sådan håber vi at kunne udbygge det. Ja. Men lige her til sidst, hvis nogen er her i byen er lige pludselig bliver interesseret i de nærmeste dage, kan de så bare henvende sig til museet, til jer? Bestemt. Vi er hernede hver dag fra 8 til 4-5 stykker, og vi er meget, meget glade, hvis der kommer nogen og vil snakke med os om det. Måske bare for at kigge. Vi vil meget gerne vise det frem. Hvis man måske har nogle billeder, vil vi meget gerne se det. Det behøver ikke at være, at man absolut skal komme og aflevere noget. Kom ned og se, hvis I er interesseret, hvis I har noget at fortælle os. Hvis I synes, at de hjemmesider, der ligger, hvis man har været inde og se på dem, at der er noget, der kan gøres bedre, vi er altid meget interesseret i at få henvendelser. Det er det, vi lever af. Ja. Men vi siger tak til dig, Claus Georg Hansen. Så håber vi kan få snak med dig bagefter, når måske om halvt år eller flere måneder. Ja. Siger tusind tak. Det kunne være spændende. Tak. Og det var et interview med Claus Georg Hansen, museets lærer, og den her optagelse blev optaget i sidste uge. Det selv Claus Georg Hansen med rolleratine randner, det synger nav, det selv kan så sige intensivt nyt daglige beslut rolleratine rapport. I mye salt tilbage til at kunne i mye rapport. Og som sagt skal vi se et indslag om en sponsoraftale og underskrivning, som blev afviklet i dag mellem GHF og Specifik. Og det er Mads Laursen og Palle Lennart, der underskrev den her aftale. Den skal vi se nu. Men det guld, der går til at bare på Specifik er nødvendigt, som jeg har sagt, at det fedt eller men sularatien i teoretien. Det er en glæde fra Grønlands Håndboldforbunds side at kunne meddele, at vi har indgået en sponsoraftale med Specifik med henblik på, at Specifik bliver hovedsponsor for Grønlandsmesterskaberne i året 2002 og 2003. Grønlands Håndboldforbund har et stykke tid arbejdet hen imod, at vi får nogle aftaler med vores gode sponsorer, og især Specifik, som har ydet en stor del af deres bidrag til håndbolden, især her i år. Og det er en stor glæde for vores medlemmer og for vores ambitionsniveau, at vi vil nu indgå en sponsoraftale, der giver os nogle muligheder for at kunne udvikle håndbolden, børnehåndbolden, ungdomshåndbolden, seniorhåndbolden, også på længere sigt. Sponsoratet indebærer, at vi får en sum penge, men vi får også nogle muligheder for at kunne hjælpe vores medlemmer, vores medlemsklubber og vores arbejde med henblik på, at vi får udviklet vores talenter på længere sigt. Sponsoratet gælder for 2 år, og det medfører også, at vi nu får mulighed for at kunne styrke vores grønlandsmesterskabsplanlægning på længere sigt. Skal vi skrive under? Ja, det kan vi godt. Det er det første, ikke også? Ja.
Tak skal du have. Tak skal du have. Går du så ind? Skal du sige noget? Jeg kan godt sige... Jeg kan da godt udtale mig lidt om det her. Det er også en stor glæde for Pacific at indgå den her aftale med GHF omkring hovedsponsoratet af Grønlandsmesterskaberne. Vi mener med den rolle, vi har i samfundet, der er det også vores pligt at deltage aktivt på det sportsmæssige. Og med baggrund i de præstationer, Grønlands håndbold har haft sidste år, så mener vi, det er rigtigt at gå ind og bidrage i bredden eller til breddeidrætten. Og det kan vi gøre ved hjælp af et sponsorat til mesterskaberne. Og desuden så indebærer den her aftale støtte til et arbejde omkring udviklingen af talenter i Danmark igennem noget, der hedder CITA. Og det er vi også glade for at være med i. Kan man få lov at spørge, hvor meget der er penge i det her aftale? Den her aftale, den omfatter et beløb af 100.000 kroner kontant. Og så er der nogle ydelser derudover i form af, at vi udvikler nogle trøjer, vi sælger under mesterskaberne, hvor GHF de får for tjenesten. Og så er der nogle samarbejder omkring udarbejdelse af diplomer osv. Jeg kan se, at det her aftale går ud på for i år og for 2003. Hvad med fremtiden? Er Pacific interesseret i at sponsorere videre, hvis det bliver nødvendigt for jer? Jamen, som det ser ud nu, så fungerer vores samarbejde glimrende. Og det er selvfølgelig en forudsætning for et fremtidigt samarbejde. Men vi tror på udviklingen i grønlandsk håndbold, og derfor er vi villige til at støtte de her formål. Men hvad er det mest årsag til, at I støtter håndbolden i Grønland? Er det på grund af de seneste års flotte præstationer af grønlandske landsholdsspillere, både for kvinder og mænd? Der er flere årsager til, at vi støtter håndbolden. Vi tror på, at håndbolden har en stor fremtid i Grønland. Og for at udvikle håndbolden er der selvfølgelig behov for en vis form for støtte, og den kan vi gå ind og give. Så man kan sige, at det er en målrettet satsning fra vores side på en enkelt sportsgren. Derudover tror vi også på, at vi kan være med til at udvikle fremtidens medarbejdere i Grønland. Specielt igennem det her CITA-samarbejde, hvor vi er med til at bidrage til uddannelse af spillere. Vi er med til at få nogle spillere til at udvikle sig i andre lande, specielt Danmark. Så vil jeg gerne lige spørge på Grønlands til Palle Lennart, fritidsinspektør. Palle, man er at teoretik Pacific assemmaarsartartut nunatsin kattufiat Pacific taamallusik suleratiginniarlusik. Tanna isumaqatigissuut qanu imaqarpa. Isumaqatigissuutip siunertara ukuanunatsin pissartangorniuttarnerit имаатто аюнгиннерусумик ааққиссууссаасиннааниссаасиунертарату исумақатигиссутип сиунертара аннертунерусумик ааппаатигуллиарма нуаннаарутигингитсуунгиларпугут ингаммик ситамингаани киофимингааниллу таама аннертутигисумик таписсутеқарниарлутик ааллааверармата тассаниппоқ исумақараттуу пингаарториоруссуақ меарпариоруссуит сунгиусаасорпассуит клубперпассуит таама håndboldтими ааллусситигисут инуусуттунгорпа таам периарфиссиссиннааниссаи тамаккиисумик илинниарниккут håndboldтернэрмик тамаккиисумик тунниуссисиннааниссааник периарфиссиссунниарлугит илунгерсуутигатсигу ассорсуа уутсиннут нуаннерпу тааматут тунниуссақарсиннаанерат тааматуллу аама уппериммассук имаат илаасортагут инуусуттуаққат инерсимасунгориартуаарту тааматут ааллуссорусуттут периарфиссиссиннааматсигит исумаарпунга таанна пингаарутеқартуун эққарсаатигаанни сунгиусаасорпассуит
medraaneraninggaani ukiorpassiumalittaralugi sungiusartarpaat amma isumaarpungu akiussaaffeqartugut taakkua periarfissaat killeqalerpata inuusuttut ingerlaqqissinnaanissaanik periarfississinnaanissaan tunisariaqarlugit taamaammat nuannaarutigeqarput nuantsin pissartangorniut tarnerit kisianilu aami inuusuttutta ingerlaqqissinnaanissaan taamatta peerusummata paasiuaarhorneri 1000 kroni aningaasertaliullugi taamat isumaqatiittusi ukiumut ukiormannamut taawal 2003 mut tassimaappa taakku aningaaserhorneri 1000 kroni naammiinartut uqaatigisnaasugi una uqaatigissavarnaammiinartorussup aningaasartai ammaguani isumaqatigissum periarfissimmat алланик исумақатигиссутигисатсини уу илутсинни сулеқатеқарсиннаанissatсини тассаниппарлорнеру 1000 тининганик 20000 тааккуа имаатто пиккориссутта инериарторсиннааниссаан сулеқатигиннерму атугассат укуалу анингаасат эққарсаатигалугит пингаарутилим иниссисимап тас имаасиллут оқарсиннаагат ила ааққиссууссаник ааққиссууллуакканиллу писсартангорниут тисарсиннааниссарпсиуниссами тунгавилерсуу таагам таамаасиллут илуатсиллуарниараси heller løbet fremover. Så. Og det var et sponsoraftale, som blev underskrevet i eftermiddags. Det selv uelopmændene, at teoretien nok, der er med det, sige op, det er nødvendigt, som er sagt, at kan du fjerde, der er lupis i fyrkommen, der er ligesom ret til at tjene rapport.